Lad Meyers hjælpe dig med julemiddagen. Vores kokke snitter, koger og steger en klassisk julemiddag med masser af smag, så du kan hygge dig med familien. Glæd jer til saftig and med sprødt skin, klassisk gysås og hjemmelavet rødkål med Meyers solbadeddike. Cremet risalamande med ristede mandler og kirsebærsås lavet helt fra bunden. Bestil på meyersmad.dk.